Ja, men så kommer vi jo til den anden del af proteinsyntesen, translationen, som er den del af proteinsyntesen, som foregår i ribosomerne, som ligger i cytoplasmaet. Og det er jo altså her, at vores messenger-RNA, som vi jo har fået lavet i transkriptionen, nu transporteres ud i cytoplasmaet igennem kernens porer. Der transporteres det her messenger-RNA ud, og nu bindes det så til ribosomerne, hvor translationen den foregår. Og det er jo så det, der står noget om her. Og jeg går direkte hen på den her figur, fordi det er ligesom den figur, som rummer forklaringen af, hvad det er, der foregår i ribosomerne under den her translation, altså oversættelse af messenger-RNA-koden til et protein, som er det, der skal komme ud af det her. Det er jo derfor, det hedder proteinsyntesen. På den her figur her, der kan I se den her struktur her på figuren. Det er jo vores ribosom, som består af en stor subunit, det er den, der sidder på toppen her, og en lidt mindre subunit, som er den, der ligger hernede. Og det er altså de her subunits, som blandt andet er bygget op af det her ribosomelle RNA sammen med nogle proteiner. Så er det altså bygget op strukturmæssigt på den måde, både den store subunit og den lille subunit her i ribosomet. Og I kan ligesom se, at det er mellem de to subunits, at det her messenger-RNA, det bindes, altså det, som der skal aflæses, det, der skal oversættes nu, det, der skal translateres i den her proces. Og måden det foregår på, det er faktisk, at ribosomet leder efter en helt specifik sekvens, en triplet-sekvens, altså 3 baser-sekvens, nemlig en startsekvens. Og det kan I se her, AUG, det er simpelthen det, som ribosomet leder efter, som den første sekvens på et messenger-RNA, som der skal aflæses. Så ribosomet er altså i stand til at registrere, hvor den her AUG-sekvens den findes, og sætter sig ligesom fast på ribosomet der. Ribosomet sætter sig fast på den her sekvens. Nu er ribosomet ligesom kommet lidt længere hen, fordi at der er sket aflæsning, men altså ribosomet startede sådan set med, at centrum af ribosomet, altså her, det var i det her område, da translationen den startede, og den satte sig altså her på den her startsekvens. Det man kan se, det er, at startsekvensen ikke sådan set er starten på messenger-RNA'et. Starten på messenger-RNA'et kan godt være en rimelig lang basesekvens, der går den her vej. Men det, som ribosomet altså leder efter, det er en kombination AUG af de her 3 baser. Det er her, den ved, at selve kodningen af proteinet, den starter fra. Så det er altså her, vi har startkodonen, som man kalder de her 3 baser. Det er det, som ribosomet leder efter. Og når ribosomet har sat sig fast på det, jamen så giver ribosomet mulighed for, at de her tRNA'er så kan komme ind i ribosomet og finde ud af, hvad for en, der passer til denne her første sekvens, den her startsekvens. Og hvis I kigger på det her, på den her figur, så kan man faktisk ikke rigtig se det, fordi det tRNA, det har allerede forladt ribosomet og har afleveret den aminosyre, som tRNA har på sig. Den aminosyre, som tRNA har på sig, det er nemlig den, der sidder heroppe. Det er methionin. Det er den første aminosyre, som der er blevet bundet på. Den næste aminosyre, som der så er blevet bundet på, det er tRNA, der passer til den kode, der hedder CCG. Og det er faktisk den tRNA, der lige nu har forladt ribosomet. Det har altså været inde og sætte sig fast over på den her sekvens her. I kan se, at der står GGC. Det passer jo til CCG. Man kalder det her for en kodon, og det her for en antikodon, som jeg også fortalte lidt om i slutningen af transkriptionen. Så er det her altså tRNA'ets antikodon, og den passer til her. Og det her tRNA har faktisk heroppe på toppen haft siddende sådan en aminosyre, ligesom som I kan se, at tRNA'erne har herover, så har den sådan set også haft sådan en aminosyre siddende, nemlig aminosyren prolin, PRO, som nu er sat på her, fordi at den har afleveret den aminosyre. Den har sat den sammen med aminosyren med den forrige aminosyre, som startkodonen kodede for, altså methionin, er nu blevet bundet til prolin. Og så kan vi se, at den næste tRNA, som der så er gjort plads til, det er en, som der har koden CCC på kodonen, og det vil sige, at det passer til et tRNA, som altså har antikodonen GGG. Og den har også været inde, og den har også allerede afleveret sin aminosyre. Den har sjovt nok også afleveret aminosyren prolin. Det kan man jo undre sig over, fordi det gjorde den her tRNA også. Den hedder jo GGC, og det vil altså sige, at en tRNA, der hedder GGG, den bærer også rundt på
aminosyren prolin. Og grunden til det er faktisk fordi, at når man har det her system med 3 baser, som der koder for en aminosyre, så giver det i alt mulighed. Der er jo 4 forskellige baser, det vil sige, det giver i alt mulighed for 4 i tredje kombinationer, altså 64 forskellige kombinationer af de her 4 forskellige bogstaver, som der så er 3 af, der skal sidde her på. Så er der 64 forskellige tRNA'er. Men der findes faktisk kun 20 forskellige aminosyrer, som vores protein er bygget op af. Så derfor så er der altså nogle af tRNA'erne, som har forskellige koder hernede, men som bærer den samme aminosyre. Og det er jo altså det, vi ser her, er faktisk både det her tRNA, der hedder GGC, bærer prolin, og den her tRNA, der hedder GGG, den bærer også prolin. Det I så kan se, det er, at nu er vi så kommet derhen til, hvor sådan figuren faktisk er aktiv. Vi har nu en tRNA, der har sat sig, som passer til den næste triplet, til den næste kodon her, der hedder GGU. Og overfor det skal der selvfølgelig sidde CCA. Kan I se, der sidder her på tRNA'en her. Og den medbringer så en aminosyre, der hedder glycin, som altså er den, der nu er sat på her. Og når den så er bundet fast til prolin, jamen så slipper den sit tag her på tRNA'et, og så kan den her tRNA også forlade ribosomet og give plads til den næste tRNA, der kommer ind. Og igen kan I se her, der står igen CCC, ligesom der gjorde her. Det vil sige, igen er det muligt for en tRNA, som hedder GGG, der bærer aminosyren prolin, kan sætte sig der. Og den næste sekvens hedder GCC, passer til CGG, og her kommer der så en ny tRNA med en aminosyre, der hedder alanin, som er den næste, der kommer her. Og stille og roligt så arbejder ribosomet så hen over messenger-RNA-strengen, kan man jo se her, at det bevæger sig sådan hen. Der er plads til 2 tRNA'er inde i ribosomet af gangen, så der er altså sådan 2 tRNA'er, som er herinde og afleverer deres aminosyre og får dem bundet sammen i den rækkefølge, som der står på koden hernede. Og på et eller andet tidspunkt, så kommer vi til et område på messenger-RNA'et, hvor der står stop, altså en stopkode, en stopkodon kalder man det. Og når ribosomet kommer hertil, så hopper ribosomet af, simpelthen ved at den store og den lille underdel, den store og den lille subunits, det skilles ad, og på den måde så løsrives det her messenger-RNA, og så kan det faktisk sætte sig fast på et nyt ribosom. Det kan det faktisk allerede, mens det er i gang med at blive aflæst her, så kan der faktisk sætte sig et nyt ribosom fast her på den her streng, der kommer til syne herude, så der kan være flere ribosomer i gang med at læse messenger-RNA-strengen. Men så hopper den i hvert fald af, når vi kommer her til stopkoden. Og igen, så kan der godt være et stykke messenger-RNA efterfølgende, som altså ikke bliver aflæst, fordi at her står der stop, og det registrerer ribosomet. Figuren herovre, den viser sådan set, hvordan de her tRNA'er så får sat deres aminosyre på. Her har vi et tRNA, som der har afleveret en aminosyre. Det er jo faktisk det her start tRNA, som der passer til den der AUG, nemlig UAC, antikodon her. Så det er altså den, der skal bære den her methionin, som faktisk alle proteiner starter med methionin. Så nogle proteiner klipper det sig af efterfølgende, men alle, når de bliver aflæst i ribosomerne, så starter de med methionin. Og her kan vi se, hvordan den her påsætning af en aminosyre foregår. Vi har den tomme tRNA her, og så bevæger den sig altså ind i et enzym. Her har vi altså et enzym, som lige præcis passer, kan I se, sådan strukturmæssigt til tRNA'et kan holde det fast. Og så ved forbrug af energi, det koster selvfølgelig noget energi, noget ATP at gøre det her, så bliver der så sat den rigtige aminosyre på. Og enzymet er altså i stand til at finde ud af, hvilken type af base det er, eller hvilken type af aminosyre der skal sættes på, ud fra den her tripletkode hernede. I kan se, der er altså en modstående aflæsning af det, og så ved enzymet, hvilken aminosyre der skal sættes på. Og så har vi så et tRNA, som nu igen kan bevæge sig ind og sætte sig på inden ribosomet og aflevere den her aminosyre, når der er en startkode. Det er faktisk det, som hedder translation, som foregår på den her måde. Lige som afslutning, så kan vi jo slutte af med den her figur her, som samler det hele, som både samler transkriptionen, altså det, der foregår inde i cellekernen, det ser vi her på figuren, og det, der hedder translationen, det der foregår ude i cytoplasmaet i ribosomerne, det er det, vi ser her. Så vi har altså en cellekerne med noget DNA. Her bliver der så åbnet op på et stykke af DNA'et, fordi det er her, at der er en promotorregion, som registrerer, at her kan RNA-polymerasen sætte sig fast. Og det, som den så gør, det er jo, at den så går i gang med at aflæse
Og den aflæser jo for at skulle lave et kopi af sens-strengen, altså der hvor genet står, så laver RNA-polymerasen en kopi af antisens-strengen. Det er sådan, vi snakkede om i transkriptionen. Før messenger-RNA'et er helt færdigt, jamen så har vi det her messenger-RNA, som jo altså først skal splices rigtigt i spliceosomerne, hvor introns klippes væk, og måske er der også nogle exons, der fjernes. Og så har vi det færdige messenger-RNA, der nu kan transporteres ud igennem cellekernens porer og ud i cytoplasmaet, hvor messenger-RNA'et nu kan binde sig fast til ribosomerne, og det binder sig fast til ribosomerne der, hvor der står den her startsekvens, som signalerer det herfra, at aminosyrene skal sættes sammen i den her kodende del af messenger-RNA'et. Og vi får så den her voksende protein aminosyrekæde, som jo altså er starten på et protein, som stille og roligt vokser ud af ribosomet, mens at tRNA'erne kommer i rækkefølge og sætter de rigtige aminosyrer sammen efter den her opskrift, hvor 3 baser altså koder for en aminosyre. De 3 næste baser koder for en ny, de 3 næste baser koder for en ny, de 3 næste koder for en ny, og så videre, indtil man kommer til en stop-kodon, en stop-triplet, som signalerer, at nu skal ribosomet hoppe af, og nu er proteinkæden så færdig. Så kan det godt være, at der sker nogle, det gør der som ofte, så sker der noget med den her proteinkæde efterfølgende. Nogle gange er der flere proteinkæder, der skal kædes sammen, for eksempel i hemoglobin, som der står i bogen. Det er 4 proteinkæder, der er sat sammen, for at vi har det funktionelle hemoglobinmolekyle. Og i vores insulin, som er det hormon, som står for blodsukkerreguleringen i vores krop, jamen der bliver der faktisk efterfølgende, når vi har det her protein, så bliver der klippet noget af nogle af aminosyrene, bliver simpelthen klippet af, før vi får det færdige insulin. Så på den måde, så sker der noget efterbehandling af de her aminosyrekæder, efter at de er kommet ud af ribosomerne, før de er færdige til den endelige funktion. Men det er altså de her 2 processer: transkription inde i cellekernen, aflæsning af DNA til messenger-RNA, og translation, oversættelse ude i cytoplasmaet fra messenger-RNA til en aminosyrekæde, som er det, der samlet kaldes for proteinsyntesen.